Så vil jeg meget gerne tage over med det samme. Gerne, John. Stort og hjerteligt tillykke med fødselsdagen. Som der stod i invitationen til i dag, har du haft uvurderlig betydning for Sparta. Men du har også haft uvurderlig betydning for DHL. For uden DHL, eller uden dig, ingen DHL-stipendie. Og det var her, det hele startede for 27 år siden. Jeg har godt nok ikke været med helt fra starten, men har trods alt samarbejdet med dig i 20 år. 20 fantastiske år. Selvom jeg godt nok havde mine betænkeligheder i starten. Første gang, jeg skulle ind til møde, der havde du fuldstændig glemt, at jeg kom. Så jeg blev henvist til et pulterkammer nede i kælderen, hvor alting det bare stod hulter til bulter. Men ingen problemer. Niels Jørgen tog blot sin arm, skubbede alt til side og skubbede en kontorstol med huller hen til mig, så var vi ligesom i gang. De første mange år var du omdrejningspunktet for DHL-stipendiet i København, og jeg havde derfor mange søvnløse nætter inden arrangementet. For tænk nu, hvis manden med drejebogen i hovedet til DHL-stipendiet fik en sten der. Men heldigvis så skete det ikke. Det viste sig jo faktisk, at det slet ikke var sådan, der hang sammen. Fordi du har jo dit fantastiske team bag dig. Niels Jørgen, du er noget helt særligt. Du er en fantastisk ildsjæl, som er mega passioneret. Jeg elsker vores samarbejde, for det bringer nemlig smilet frem. Både stoltheden over det fantastiske arrangement, som vi i fællesskab har skabt, men også over din reaktion hver eneste gang, vi vil præsentere en ny idé for dig. Som udgangspunkt er det altid en mega dårlig idé. Og jeg ved faktisk ikke helt, om det er fordi, du har modstand mod forandringer, eller blot fordi det ikke er din idé. Men heldigvis kender jeg dig efterhånden, og din fleksibilitet kræver åbenbart tid for at modnes. Og den tid får du selvfølgelig. Og sådan blev vores samarbejde omkring fri på mobberi børnestafetten skabt i samarbejde med Murrayfonden og Red Barnet. Og i dag synes du, at det er verdens bedste idé. Præcis som så mange andre forslag, vi er kommet med. Niels Jørgen, jeg håber virkelig, at der er rigtig mange arbejdsår tilbage i dig nu, på trods af alderen. For jeg føler i hvert fald, at de mange års samarbejde har skabt et helt specielt bånd imellem os. Som jeg virkelig værdsætter meget, meget højt. Jeg holder utrolig meget af dig, præcis som du er, fordi du er den, som du er. Endnu en gang hjertelig tillykke. Nej, aldrig.